Når ulykken indtræffer, er det godt at kunne forsvare sig imod det. Derfor laver vi denne video, som kan vise, hvordan du som borger i samfundet kan hjælpe dig selv og dine naboer, nemt og enkelt, når oversvømmelsen indtræder. Vi vil i denne video vise nogle forskellige metoder, hvorved du nemt kan sikre hus og hjem. Det materiale, vi anvender, er enkelt og let tilgængeligt. Vi anvender blandt andet sandsække, presenning, paller, tømmer, søm og hammer. Vi starter med at vise, hvordan sandsækkedæmningen skal laves. Måden sandsækkene skal bruges på er, at de skal lægges i forband. Når man lægger sandsækkene i forband, betyder det, at den første række skal lægges på langs, den næste lag lægges på tværs, og sådan fortsætter man ind til passende højde. Den skal ende med at have en pyramideform, da det styrker konstruktionens stabilitet. For at styrke sandsækkedæmningen yderligere, kan man sno presenningen ind i sandsækkene, som ligger i forband, og derved øge styrken og effektiviteten. Det næste vi laver er en palledæmning. Måden man laver den er ved at trække presenningen op bagfra nedenunder og op til øverst på forsiden af pallen og banke nogle søm fast. Derefter tager man sandsække og lægger på presenningen for at holde den tæt og stabil. Så tager man sit tømmer og støtter pallen, så den kan stå af sig selv. Men ikke mindst skal vi sikre vores kælderdør. Først placerer vi presenningen, så den dækker hele den nederste del af døren. Derefter placerer vi sækkene oven på den lagte presenning og får således tætnet karmene ved døren. Hvis ikke man har det anvendte materiale, som vi brugte, kan man improvisere. Plastikposer, sengeklæder og andet kan fyldes med jord for at give det ønskede resultat og derved forebygge ubehagelige vandskader. Vi har nu vist nogle enkelte og nemme metoder til at forebygge vandskader i hjemmet. Materialet kan anskaffes i dit lokale byggemarked. Du kan også få flere tricks og nyttige informationer på www.forsyning.ballerup.dk. Tak for at du gad at bruge din tid på at se denne film.